Brian, det var her. Hey, vi optager faktisk. Hvad har du sagt? Jeg synes Sjøt og Brink er det kønneste par nogensinde. Og jeg vil gerne ønske dem alt muligt held og lykke med deres fremtidige ægteskab, og det bliver bare så godt. Og Stup skal være forlover, og Kik skal være stripper til polterarp, og det bliver bare så godt, det der. Jeg glæder mig meget til at være med. Tak til jer. Ja, det er godt set. Ja, og nu står der 1-1, og nu har Brink allerede faktisk været sammen med Sjøt i 10 timer, og det er ikke bare gået så godt. Og hun skal være datter til tvillinger, og det hele er bare kanon, og Stup og Kik skal være gudfar og gudmor og gud et eller andet, og det hele er bare så godt. Og jeg glæder mig til festen, fordi så kan jeg få Morgan igen. Der er ikke så meget Morgan tilbage. Jeg vil løbe tør, så jeg glæder mig til at blive fuld i Morgan til dåben i hvert fald, fordi det er der mindste mangler i hvert fald. Og Janne har faktisk også lige blevet mor, så det bliver en stor fest. Ja, hun er stadigvæk lidt tyk oven på det, men det er bare været så godt. Og Kirsten og Marling skal have barn om 3 uger, så det hele det er bare en fest, og jeg er bare så glad. Synes du, jeg ved? Optaget ved Kik.